Hej, alle I dejlige mennesker derude. Der vil snart begynde at komme noget på kanalen, for jeg skal snart konfirmeres. Så der vil begynde at komme noget gaming og nogle teknikvideoer, fordi jeg skal både have nyt skrivebord, skærm og selvfølgelig computer og det. Jeg regner med, at der kommer noget Farming Simulator, noget Counter-Strike, måske noget Battlefield, og noget The Crew, og måske noget Far Cry 4. Det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg lige har råd til, men der vil i hvert fald komme nogle forskellige ting, og der kommer sikkert også noget med nogle af mine venner. Det bliver rigtig dejligt at få lagt noget op for en gang skyld. Jeg har stået stille et godt stykke tid, og det er fordi, jeg har simpelthen ikke haft en computer, jeg har gået optage fra. Jeg har jo mit lille bitbær, som ingenting kan trække. Jo, det kan godt trække ting, men det er også kun lige. Så det er lidt... Jeg ved ikke rigtigt. Jeg skal også have købt fraps. Fuck. Nå. Men i hvert fald, jeg vil rigtig gerne begynde at lægge nogle videoer op til jer derude. Både fordi, at jeg synes, jeg rigtig gerne vil lave YouTube, og så også fordi, at jeg bare længe har haft lyst til at prøve det. Jeg har haft lyst til at prøve det lige siden jeg har været 10. Jeg er snart 14. Og alligevel har jeg ikke formået at komme i gang endnu. Jeg var i gang på et tidspunkt, men videoerne laggede simpelthen for meget. Min computer var simpelthen for ringe til jeg kunne optage. Men jeg vil i hvert fald forsøge at begynde at lægge noget op så snart som muligt. Altså efter jeg blev konfirmeret, den 10. april, der går lige måske en uge, 3 uger måske, før det er, at jeg kan begynde at lægge noget op. Jeg skal først have købt nyt skrivebord, og jeg skal have bygget min computer for det første. Det skal jeg jo nok hjem til min onkel og overnatte en uge, måske en uge, men en weekend ved, for vi kan få bygget den, og så skal vi have sat den op, og jeg skal have købt nyt skrivebord og sætte op, og jeg skal have købt fraps, og så skal jeg også have optaget nogle videoer i dag, hele tiden jo. Men altså, vi ser hvad der sker. Jeg håber på, at jeg kan få nogle videoer ud hurtigst muligt. Det er sådan set hvad jeg har at sige. I ses derude.